Svalbard, langt oppe i Polarhavet. Der er noget særligt ved et sted en halv gang større end Danmark, goldt, tomt og øde med kun 2.600 indbyggere og 3.000 isbjørne. Goldt, tomt og øde, men så smuk som intet andet. I Arktis må man slide i det for at komme frem, og vi sled i det på dag 4. Vi havde forgæves forsøgt at finde en direkte vej ned på den frosne tværelv, og måtte derfor gå cirka 2 km tilbage op, hvor vi kom fra. Vores plan var at komme op på Plovbræen for at komme udenom, men da vi kom tæt på, kunne vi godt se, at der måtte være en smartere vej rundt om elven. Så var det, vi fik øje på en let, direkte vej ned på elven, som vi var gået lige forbi, men som netop ikke kunne ses dernede fra. Vi havde altså gået en stejl omvej på 4 km helt uden grund. Vi kom herop fra elvelejet, og rundt om hjørnet blev det mere og mere dodgy. Isen blev tyndere og tyndere, og lige her foran, der ligger åben vand. Så nu skal vi ikke videre ned af det her. Så er det vist bedre at gå herop i stedet for. Vi gik op og ud af elvelejet og tilbage op af fjeldet. De næste 6 kilometer var på en skråning. Når man går på en skråning med en pulk i slæbetov, bliver pulken ved med at trække til siden, og man kan godt blive en smule skæv i kroppen. Men det er ingenting i forhold til, når det går ned ad bakke, for der risikerer man nemlig at blive fældet bagfra af en 40 kilo pulk, som kommer lige i haserne. Det eneste rigtige at gøre, når højdemeterne daler, er at afmontere skiene og sætte sig op på pulken og lade tyngdekraften gøre arbejdet. Efter en 2 km kælketur med fuld fart kom vi ned i den enorme rendal, Rensdyrdalen. Rensdyrdalen er Svalbards største isfri dag, og det er der, hvor Tværdalen og Rendalen mødes. Her slog vi lejr. Allerede imens vi slog teltet op, kunne vi se, at stedet levede op til navnet, for rensdyrene var overalt. De var tilsyneladende heller ikke generet af, at 3 danskere ville bo hos dem natten over. Mens jeg sad og nød min velfortjente aftensmad den aften, var det åbenbart blevet tid til et morsomt indslag fra Bjørn og Uffes side. Bjørn gik diskret udenfor og kaldte sig på mig. Kim, der er en isbjørn, der er gået på et rensdyr. Skynd dig ud med kameraet. Hjemmefra havde Bjørn fået fat i en lille plastikisbjørn fra min kone, som han havde stillet på et lille stykke rensdyrskin. Og der stod den nu og så en smule mindre faretruende ud, end det billede, der havde udspillet sig i mit hoved på vej ud af teltet. Næste morgen, da vi pakkede lejren ned, var vejret klaret en smule op, og vi kunne nu for alvor nyde synet af de mange rener, der gik rundt og fandt mos og lav under sneen. Rensdyrene på Svalbard er et primært eksempel på, at dyr gennemgår en evolution og bliver mindre, når deres habitat er begrænset, som de er på en ø. Renerne på Svalbard bliver kun ca. 165 cm høje, mens de på fastlandet når en højde på ca. 110 cm. Med deres lille størrelse har de bedre overlevelsesmuligheder i øens næringsfattige miljø. Det er ikke kæmpe græsplæner og kornmarker, de rutter med heroppe. Planen i Rendalen var at gå langs den nordre kant af dalen op til Kokbræen, som er en bræ i det største gletsjersystem i området, og som ender ud i Rendalen. Ruten op ad Kokbræen kendte vi ikke endnu, men vi ville undersøge den nærmere, når vi kom dertil. Nogen synes måske, at det lyder en smule farligt, men for inden afgangen fra Longyearbyen havde vi forhørt os om bræens farbarhed. Og når man er på eventyr, er der altid ukendte elementer. Det er faktisk en af ingredienserne i et eventyr. Og hvorfor er det så, at eventyret drager? For mig er det netop det ukendte, og det er noget, der ligger meget dybt i os mennesker.
Mennesket har altid været draget af eventyret. Og det er det, der har gjort, at vi har udviklet os til at erobre hele verden. Mennesket har en trang, en helt naturlig trang, til at søge, hvad der ligger lige over på den anden side af horisonten. Og på den måde kom vi ud af Afrika. Og derfor er det også vigtigt, at vi bliver ved med at stimulere og give efter for den trang. Og se, hvad der er på den anden side af horisonten. Da vi kom til Kokbræen, kunne vi straks se, at det ikke ville være smart at gå op på den fra vestsiden, da bræen havde trukket store klippeblokke ned i den side, som skulle forceres. I stedet valgte vi at gå nedenom og rundt til østsiden, som på kortet så mere lovende ud, men derfor skulle vi også krydse Smeltevandselven midt for. På vejen op mod bræen, og under skien, der hører vi lige en gang imellem, at isen den er tynd, og det lige giver efter. Der er våge overalt. Lidt isskroninger derovre. Sigtbarheden den er faldet den sidste halve time. Jeg skal helst ikke ud på en tørmetur lige nu. I den første camp på bræen fik vi en velfortjent rolig aften med højtlæsning af Jørgen Riels grønlandske skrøner, whisky og snoller. Og da vi vågnede op efter en rolig nat, kunne vi se den smukkeste blå himmel over os. I nattens løb var temperaturen faldet til -10, og opklaringen var kommet. Vi nærmest slugte vores morgenmad og pakkede ned, for vi var godt klar over, hvad dagen ville byde på. Utrolig udsigt til fjellene i det klare vejr, og en god stigning på 600 meter over en distance på 3 km på gletsjeren. Vi var alle tre nærmest som vedløbsheste, der sparkede ved afgang. Glæden ved et resultat er bedst, når man har fået lov virkelig at arbejde for det. Og belønningen for vores arbejde den dag var virkelig til at mærke. Vi fik varmen, og vi fik udsigten, som på Kokbræen simpelthen må være den bedste i hele Nordenskjoldlandparken. Noget, som gør, at jeg i dag holder mest af at være på eventyr med andre, er, at man nemmere får stoppet op og nyder at være afsted. Noget, jeg ikke er specielt god til alene, men som jeg holder rigtig meget af. Vi var ikke taget til Svalbard for at sætte rekorder, men for at se, mærke, føle og nyde. Nyde for eksempel at være i hinandens selskab. Det var relativt flad. Fuck, det er godt det her. Og så er en af de helt åbenlyse fordele ved en tur på ski i Arktis, at man må spise uanede mængder chokolade. Synet af Uffes bare overkrop i sneen selv i -10 grader er noget, man må vende sig til. Han er trods alt sømand, selv når vandet under ham er stivfrossen. Fantastisk. Livet er godt. Det bliver ikke bedre. Allerhøjest oppe ved Fostoppen, hvor Kokbræen daler mod syd og Møjsalbræen mod nord, slog vi lejr. Herfra kunne vi nyde en uforstyrret udsigt ned mod Adventdalen, Aktovskifjeldet og i det fjerne Sassenfjorden. I næste episode sætter vi alle tre personlig rekord for længste og stejleste kælketur på Pulk. I episoden fortæller jeg også om hyggeskydning med riffel og den besværlige vej ned ad Møjsalbræen til Adventsdalen. Tak for en god dag. Og nu kan det kun gå ned ad bakke. Før du går, så giv lige min video et like og klik subscribe, så du får en notifikation, når næste episode er oppe. Bagefter så find mig lige på Instagram for at følge med i andre ture og eventyr. Det er sgu okay, det her.